Hej alle sammen, mit navn er Tøre, og jeg er 11 år gammel. Jeg laver den her YouTube-kanal sammen med min storesøster, som hedder Marie, og hun er 14 år gammel. Her på kanalen kommer vi til at lave forskellige videoer, som kommer til at handle om dragen Tove, som vores far har skrevet. Cool. Ja. Hvor er det den der, man skal kigge ind i? Yeah. Er det det? Okay. Jeg håber, at I vil følge den her kanal, for vi kommer til at lave mange forskellige videoer. Og så håber vi også, at I vil like, subscribe, abonnere og kommentere. Og så ses vi i næste video. Farvel!